vi har fået en udfordring af Kræftens Bekæmpelse. Kræftens Bekæmpelse har udfordret os til, at vi skal skabe de vildeste event her omkring AG. Vi har sagt til dem, at det kan vi godt på én betingelse, og det er, at vi kan få lov til at ansætte 4 af jer. Og 4 af jer har mulighed for at få det, jeg selv vil mene vil være Danmarks absolut fedeste studiejob. 3 af jer kan få mulighed for at blive event manager, det vil sige blive ansat til at lave event, og 1 kommer til at skulle filme og dokumentere hele den her proces. Fordi hvis det kommer til at lykkes, så bliver der den vildeste dokumentarfilm ud af det her. Hvad skal de her events handle om? Betingelsen er, at det på en eller anden måde skal være noget med sport. Og så kan det godt være, at I tænker, okay, det er fandme rimelig nederen. Men hvilken type af sport det her det skal være? Om det skal være, at vi laver et eller andet streetfodbold, hvor Kid og Casey kommer og spiller, imens der er turnering. Hvis det skal være, at der lige pludselig kommer, hvad ved jeg, tysk techno ud af alle træerne her i området. Et eller andet, I må godt tænke vildt meget ud af boksen. Vi kommer til at være herude, vi flytter ind på gymnasiet. Thijs, han står dernede og filmer allerede nu. Han kommer til at dokumentere hele processen. Vi kommer til at flytte ind på gymnasiet, så vi er her onsdag, torsdag og fredag. Og vi kommer til at, I kan finde os herude foran. Det bliver sådan, og det vil Jonas sige mere om, at I kan søge jobbet, mens vi er her. Og det I søger på, det er jeres idé, ganske simpelt. Og vi tager dem, der har de fedeste idéer. Sådan er det.